Helvede tø går nok bare, det er blevet flot heromme i buks. Siden ham Lasse, han er kommet, så er jeg godt nok begyndt at skikke noget om det, må han sige. Det var nu en skam dag, hvor ham der fik af halv. Der ryser der lidt. Nå. Jamen, goddag. Nå, er du lige blevet sendt ud for at handle her i Brugs? Og satan, de er da vist ved at lave op hernede i Brugs. Ja, det må han sige da. Der er jo godt nok skikt noget, der siden ham Lasse, han er kommet til. Ja, der er teltdu og det hele. Og tro lige, jeg skal prøve at tipse lidt her. Ja, den er fin. Hold da kæft, mand. Det er galt med pacemaker igen. Ja, der er det sgu sådan. Det er nogle fine aviser, de har her. Har du forresten læst i nu her, at det her tog det Spøtrup? Nej. Det kan du prøve at se herom. Den 20. august, søndag den 20. Det vil så sige næste søndag. Der kan du starte med at løbe 5 og 10 kilometer. Nej, det er mig, det er det. De starter klar 10. Nej. Så kan du mod cykel. Fra klar halv 1 år. Det er for hele familie. Sådan er det. Jeg skal bare ned og handle lidt af. Hvad har de egentlig? Jeg har lige fået set over det hjemmefra. Nå, ja. Hvad skal du handle lidt af? Ja, det er jo en værd renderik i den her buks her. Jeg har jo fandme da været meget nemt, hvis vi har bestilt vores en pizza. Ja, det her er fandme ralme være nemmere der. Men du skal jo lige engang selv lave din mad. Jo, det kunne jo sådan set egentlig godt, hvis det havde været pomfrit eller sådan noget der. Men nu skal vi høre her. Min kone, hun er blevet så sund, at der egentlig knap nok ved, hvad navn på alle de grøntsager, jeg skal købe i dag. Nå, for søren. Er hun kommet med? Hvad fanden er det guld her, der er sådan? Det er da raketter. Raketter? Ja, det er så en velkomsthilsen, de har hver gang, der kommer om i buks. Er det nytår, eller hvad? Det går nær på en op. Det er da helt vildt. Nå, skal lige have. Ja. Men de kurene, hun så kom med det der sundhedshalløj. Nå, du tænker på at læse stepper det der. Ja. Hun er den den hylde med i det step der, du. Men hun tænker slet ikke over det kunne gå med, når hun stepper om i alt. Går du ud over dig, når hun stepper over i alt? Det forstår jeg sgu da her. Hvad mener du med det? Jamen, som du nok ved jo, så bor jeg sådan rimelig tæt om på halv. Jo, det ved jeg godt. Ja. Og så når de stepper, så fiser rundt de hele hus for at få rettet alle de her baller op. Nå, for sat. Ja, det gynger godt nok noget der i by, ja. Det må man indrømme der. Ja. Men du tager nu heller en skade af lige at hoppe lidt rundt der. Du er da vist lidt uvenner med tyngdelov, er du ikke? Hov. Har du set de alle de her gode tilbud der, jeg vil ikke sige? Ja, der er mange gode tilbud der. Så det. Ja, der er mange sgu noget om, der uden spas skal stå der her. Ja, der er fandme det hele der. Men en ting er jo, om de har det der er i blad, ikke også? Men kan du huske der i påsk? Der er jo alt tom. Der er ingen kø. For helvede, det er da helt galt. Skyder du? Ja. Jeg vil ikke bag ugen. Ja. Er det de kugler, der rammer af gulv? Nej, det var det, du tænker dig. Ja. Jeg går da lidt stramme. Det er så ny afstøj, vi har fået i kommunen. Det er fandme, det passer ikke helt nu da. Nej, det kommer med alt. Nej. Men en ting er jo, om de har alt det kø der, du ved godt. Det er jo da lige godt. Men her i påsk, der var alle kølemonster, de var fuldstændig ribbet. Der var kød i det hele. Nej, jeg har højt ind ved. Ja. Men ham der, hvad hedder han, Lasse Brusudel, han er lidt undskyldt. Ja. Fordi, hvorfor det? Der er noget med, at han kommer over fra det der Island, eller Grønland, eller hvad fanden det her. Og der har han jo kun været vant til frostvarer. Nå, ja. Ja, der er han selvfølgelig løbelig undskyldt, jo. Ja, det er lige grov der. Men jeg tøjt noget egentlig, det var en fantastisk god post, den der. For så har man da en undskyldning for at få en masse pizza. Og det må man sige, det er bare dejligt. Ja, det er bare dejligt. Det kan jeg kun give det ret i, men det er jo dyre, og det er jo krisetider. Altså hjemme ved os, der er vi skulle være nødt til at sælge bil nummer 2. Det er godt. Nej, har du solgt det begge? Ja, det er en dårlig pacemaker for hvad det det er sparetider, det må man sige da. Men så er jeg blevet nødt til at tage bus, jo, og det er jo egentlig også godt nok. Så giver det sådan lidt sjov episode, når man er ude at køre bus. Hvad mener du? Jamen her den anden dag, ikke? Der ude at køre bus, så kom der sådan en lille dame op i bus, og med en lille baby på armen. Nå? Så kom jeg op til buschauffør, og så kunne jeg lige høre, at det var da lidt pervers at komme der. Sådan. Det er også vinden om. Hvor er du for en lille fyr? Ja.
Ja, det er fint, sagde han i Brugs. Mikrofon og det hele. Nå, men det var det der med, at det er sjovt at køre bus. Ham der buschauffør så jeg hende lille baby der. Så sagde han, hold da kæft, det er en grim baby. Det er fanden den grimmeste baby, jeg nogensinde har set. Det så han ikke til ham. Jo, akkurat helt tær. Det gjorde jeg godt nok. Og så, hun blev helt rød i hovedet og helt paf. Så gik hun ned i bagenden af bus. Så kunne jeg lige høre det, når vi begyndte at køre. Hun sad og sagde til sin sidemand dernede, et eller andet med, at hun var blevet noget fornærmet. Så sagde ham sidemand, altså, hvis du blev fornærmet over noget, han har sagt, så tog sig fandme, du skal op og sige til bussemand, hvad du sådan føler for det, og så skal jeg lige holde de af imens. Ja. Så det er... Ja, altså, man må også sige, det er jo noget nemmere at have en bil. Og i det mindste egen trailer. Ja, det er rigtigt. Men jeg har så hørt, de har lidt problem med at have en trailer i Freop og Postesvej. Ja. Der er 20 knæk, der er rendt med et trailer deroppe. Og de er jo helt fyldt op med drikkevarer. Ja, en ting er sgu da, at de tager trailer, men en drikkevarer. Lige præcis. Det skal de fandme da rende med. Sådan er. Jeg tog sige, men der er gang i en her i Balling, må man sige. Det må man sige det. Men Jens, det der også er gang i en, det der ude på det der, hvad her, Vester Ballingvej. Ja. Den anden dag, og lige var forbi derude, altså ude kørende tur, så at der stod æg på den ene side af vej, og skæg på den anden side af vej. Jeg ved du hvad? Og for at æg skal være løgn, så har jeg fået ud af, at ham der seksperten Jan, han bor lidt længere ude. For fanden også gæt. Men hvor får du fra? Ja, men der har nu hørt, der er vi oppe i nogle helt andre tommer. Ja, det er jo fandme det er i hvert fald, hvad sekspertens kone Mette har sagt til mig. Man skal nok lige trække en tommel eller to fra, når han snakker størrelser. Men når du nu siger størrelse... Lilian. Størrelse på Lilian. Ja. Hvor har du så hørt om det her store bøveri, de skal til at starte heroppe i den anden ende af by? Nej, hvad tænker du? Pulsen. Nå, pulsen? Pulsen. Nå, ja, der har godt nok hørt om... Først så troede jeg faktisk, det skulle være en gravplads. Nej, det er pulsen. Det er både med det jan og det an og det træ. Jo, det er den blå lagune. Der er varmt vand hele ugen rundt. Hold kæft, det lyder dyrt. Men helt ærligt, jeg troede faktisk, det skulle være en gravplads. En gravplads? Prøv lige at tage det sammen, din idiot. Hvor fanden får du da det fra? Jamen det var sgu da fordi, jeg lige hørte nogen, der stod og snakkede, så sagde de om, at der snart skulle en spage i jord. Ja, man hører den ondt, den hylden også så meget her i by. Men en ting må man sige. Der er en ildsjæl, og det vil vi, det kan man sige. Det vil fanden resten af den her op at stå. Altså puls. Ja. Ja, især ham der, hvad hedder han, Kaj Sørensen. Han var der sat ned med gang i. Han er med i alt muligt. Kaj, er det ham, der er slugt en gul grill? Ja. Det kunne faktisk godt være der. Han er en bandit. Han er en sulten mand. Ja, det? Nu må hun sgu sige da. Man er sulten, eller man er bare i uge med at ski. Han er jo fandme med, Jan. Ja, det er nemlig det. Men der er altså også nuer, der er med i alt her i by. Nu tænker jeg på, der er jo kommet skitur med ham der. Iver. Ja, han er også IT-mand. Der er sådan set ikke grænser for, hvordan mand han er dukket til. Nej, hvis det kniver med en stiver, så ring efter Iver. Det er præcis. Men der er nogle grænser. Jeg har hørt en af hans naboer. Jeg skal ikke lige nævne ham, hvem det er, der har sagt det. Men fra Posthusvej, jo. Ja, også fra Posthusvej. Hold da kæft da også. Nå, nu ringer der en telefon. Ja, der er mange her i Mose i dag. Ja, for satan, der er mange herinde. Der er gang i en anden i dag. Ja, der er altid gang i en. Det var en af Ivers naboer. Han ligner sgu Iver, ham der står dernede med kamera. Men er en af Ivers naboer, han der så siger, at ham der Iver går rundt over og monterer sådan en fin, ny Thule tagboks. Nå, det er jo lige inden det skulle til Italien. Ja, fint skal jo være. På en helt ny bil og sådan noget. Ja. Jo, det gik fint, og Kirsten, hun kom så lige og skulle pakke den bagefter, og hun er god til at pakke. Hun fik pakket det hele, så der var en centimeter fri. Ja. Hold kæft, det kan hun bare. Men så skulle hun jo så have noget bar i. Nej, hun skulle så have noget...
bagage ikke. Ja, hun skulle så have pakket noget ind bagi. Det var det. Nå, Ja. Det er ligesom, man får det formuleret. det er jo det. Det er da vel til. Det er fandme fløjt med ud. Ja, men så kunne hun fandme nemme ikke åbne den der bagklap. Nå, Ham Iv, han har jo monteret den der Thule tagboks alt for langt tilbage. nej. Ja, det er du galt. Ja, det må man fandme resten nok leve kalde nummer. Men han får nu godt nok meget ros for det der albedrenge.dk med egen hjemmeside af det hele. Jo, fint, det skal jo være. Ja, det er en ond, den lyme så fint. Men har du aldrig tænkt på, når alle mændene er afsted, så er alle deres kvinder jo ledige. Nå, for fanden også, ja. Tror du, det er derfor, at mænd de får lov til at tage alene afsted? Ja. Det Der kunne er godt en tænkes, tanke ja. bagved. Det kunne godt tænkes. Men jeg har nu hørt hende der, hvad hedder hun, Inge Jørgensen også i gang i noget med noget rejsning med hensyn til noget familieskitur, og ham der Anders ud fra rytteriet, han kan også godt lide at have rejsning, ja. Nå, for fanden også. Ja, der er godt nok gang i folk. Det er jo så nu, at vi skulle prøve at have med i Burø. Så kunne fandme der være, der sker lidt mere. Ja, og lidt hurtigere. Ja, Det er ligesom det, kunne du huske der i Winters, de der kejler, der stod dernede ved Brus, og jo, de steder, hvor der var hul i vejen. Ja, Ja, så væltede de måske om natten, så sendte de en mand ud fra kommunen, og så må de rejse den op igen, og så ja, væltede helt den fra igen. Skyver og til Ballen. Ja, de blev ved med at rejse de der. Tænk et renderi. Ja, det her fandme alligevel været meget nemmere, hvis det får det her lap lige en gang. Det må man sige. Ja. Der er godt nok mange ting i vejen her i Skive Kommune. Ja, det må man se det. Men det må da også nærmest være frygtløs at være en af de der cykelrytter her fra Bø og Ja. med alle de store huller, der er i vej. Ja, det må man sige, men det er nu en fin cykelklub. Ham der Glud og ham der Færk har fået stillet på benene. Jeg kan høre, at de cykler vist Sallingtønden 3-4 gange i uge. Gør de det? Det er helt vildt og nyt tøj, har de også fået. Og Ja, der er godt nok nu, at der er købt nyt tøj. Men det er jo så alt sammen, det kommer afsted. Psst. Jeg vil godt lige indrømme, og jeg vidste godt nok igen op den. ja, det må jeg indrømme deroppe. Jeg har sgu ikke engang en cykel. Ja, Så det. det er jo det. Nå.